Men han kører her. Skal jeg prøve at se, om jeg kan fange familien. Få en lille præsentation. Det er Naja. Hvor gammel er du, skat? Hvor gammel er du? 4. 4 år. Naja på 4 år. Vores store pige. Hun leger med, hvad er det han hedder? Tumle. Han hedder Gumle. Han spiser alt vores græs lige nu. Og det var fantastisk at få besøg af Ingvard Madsen, der er den lokale forhandler her i Kolding, den anden dag. Fordi at, de kommer klar det hele. Skar en rille hele vejen rundt. Og her står han og får nyt mad. Liam. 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 Hvor gammel er du? 3 år. Så familien består af Liam på 3 år, Naja på 4 år, kone Tanja på 32 og mig på 33. Liam, hvad er det han hedder? Tumle. Så vi går lige en tur rundt i haven. Følger jeg ikke lige Gumle, fordi han kører ikke så stærkt. Og Gumles lillebror er derovre. Den lille husqvarna-model. Og haven går herom bag ved huset også. Følger jeg lige rundt. Og det kan han faktisk rigtig fint finde ud af. Kører rundt om. Klarer det hele.